Det er ikke nemt at finde Jørgen Nikolaj i Syrien. Jeg kører fra den ene base til den anden, inden jeg nærmest ved et mirakel finder ham. Jørgen, hvad er oddsene, for jeg finder en base, hvor du er? Der er så mange baser herude. Fynboen er i transit mellem 2 frontlinjer. Han er uddannet finskytte i forsvaret, og nu bruger han sine evner mod Islamisk Stat. Jeg har et LMG, altså let maskingevær af typen PKC. Det er en russisk model. Jeg har 300 skuds ammunition og 100 skuds panserbrydende. Hvordan er det at være i frontlinjen mod Islamisk Stat? Det er jo nervepirrende, især i starten, men vi var i relativ sikkerhed. Der blev selvfølgelig skudt hver dag, men det var ikke noget, der gav mig søvnløse nætter. Han er dog alligevel klar, hvis han skulle blive omringet af Daesh, som han kalder Islamisk Stat. General issue, det er et par håndgranater. Jeg gemmer ind til mig selv jo, fordi hvis jeg vil ikke falde i hænderne på Daesh. Jørgen Nikolaj har boet og arbejdet i Aleppo i Syrien som maskinmester. Hans kamp er også personlig, fordi en syrisk ven er blevet kidnappet af Islamisk Stat. Ideen bag Islamisk Stat, deres filosofi, deres tankegang, det er i skarp kontrast til det, som jeg tror på. Man må være klar til at tage en risiko for noget, man tror på. Det er ude fra fronten, det her. Hvor vi skyder på dem med den her Duska-kanon. Der er daglige skyderier, nogle gange hæftigt. Vi kan høre projektilerne, de flyver ind over, og det siger fim, fim. Det er måske lidt svært at se, men cirka 700 meter deroppe på toppen, der er en lille bygning, og det er deroppe, Daesh de holder til. Flere tusind udlændinge er draget i krig på den anden side af fronten for Islamisk Stat. Jørgen Nikolaj er meget bevidst om, at han skyder mod andre udlændinge. Jeg har heller ikke nogen forståelse for de danskere, eller de etniske danskere, som vælger at tage herned. På den anden side? På den anden side, ja. Og jeg håber, at jeg får dem i mit korn. Så du vil ikke have noget problem med at skyde en landsmand? Nej, tværtimod. Om lidt skal han tilbage til fronten, og han glæder sig. Så er vi klar til deployment.